I dette projekt, You Are What You Eat, er vi taget til Italien for at sammenligne vores madvaner. De er forskellige. En typisk dansk ret kunne være stegt flæsk. En blanding mellem de to kulturer kunne være kartoffelpizza. I Italien der bliver man normalt mæt af pasta eller spaghetti, for eksempel lasagne. En ret, der har sin primære mætning i pastaplader. I denne film vil vi kigge nærmere på forskelle og ligheder mellem de to landes madvaner. Her ser vi Italien. Et smukt land. Et åbent land. Vi er taget til Italien for at lære mere om deres madkultur, og for at se om os danskere kan lære noget af italienerne. Allerede efter få dage ser vi hurtigt en klar forskel i madvaner. Lige fra tidspunkterne på dagen, og til mængderne af fiber og mængden af mad generelt. Deres madvaner er anderledes, og de er tydeligt tilpasset kulturen og varmen. Deres normer for at spise udenlandsk mad er anderledes end det, vi kender til i Danmark. Det er sjældent set i de italienske køkkener, der bliver lavet mad fra andre lande. Det er ellers noget, der foregår på daglig basis i Danmark. Vil man som italiener spise mad fra andre lande, så tager man på restaurant. En typisk italiensk madpakke kunne bestå af hvidt brød med kødpålæg, lidt juice og vand. Dette er ret primitivt taget den viden, vi har om mad i betragtning og den effekt, det har på børn og unges koncentration. Italienernes daglige kost består primært af pasta, lasagne, spaghetti og lysbrød. Til det får man som regel lidt kød og frugt til dessert. Hvad synes du om de to madpakker, du har fået, hvis du skal sætte dem sammen med det emne, vi har, som er You Are What You Eat? Den danske madpakke, den lægger ligesom bund for de udfordringer, man har gennem dagen. Vi skal ud og se noget, vi skal køre i mange timer og sådan noget. Hernede der får vi meget lysbrød, som er der, og så lige pludselig så er det væk igen. Ja. Det er der i en times tid eller sådan noget, så føler man sig sulten igen. Ja. Så man er med i længere tid på den danske, og føler med i længere tid på den måde. Føler jeg. Ja. Den madpakke, som du fik med, det var 2 sandwich med salami og en anden med skinke. Og så en juice og en vand. Vil du spise det dig selv? Altså vil du spise det i Danmark? Nej, det vil jeg ikke. Hvorfor det? Der er simpelthen ikke nok næring i det til det liv, jeg lever lige nu. Ja, okay. Hvad så hvis du kigger på det liv, som I siger, de har? Er det så, hvis du så skulle give dem råd om mad, er det så fint med det mad, de får, eller vil du anbefale noget andet mad? Jeg vil nok vælge noget, der lå lidt længere i maven. Selvom de ikke laver så meget, så går man og spiser hele tiden, hvis man spiser det, de spiser dernede. Ja. Altså det lysbrød og kage og sød juice. Der er meget sukker i det, ja, som giver det der rush med det samme. Men det er væk hurtigt igen. Så du går sukkerkold sådan rimelig hurtigt, og så skal du have noget mere. Ja. Anders Yde. Ja, det er mit navn. Vi har været i samarbejde med de her tjener, har været på Gammel Estrup. Hvor vi fik lavet noget mad. Noget bedstemor-mad. Fucking godt. Ja. Det var toffel, typisk dansk mad. Og for nylig, der var vi... Ja, det var der. Og for nylig, der var vi ude at spise hernede. Fik vi aftensmad ude på et frivilligt sted. Hvad vil du sige, hvis du skulle sammenligne de to rette aftensmad, du fik der? Altså, hvad for en vil du selv vælge? Ja. Jamen altså, så vil jeg jo sige, at... altså, set med danske øjne, så vil jeg jo helt klart selv vælge dansk mad, fordi at det var jo fantastisk. Og der var jo så meget at byde på, og så meget forskelligt. Hvorimod de bare havde bikset nogle retter sammen. Det smagte jo fandme af stegt flæsk, der ikke var stegt ordentligt, altså. Og pølser. Vil du selv lave det mad, vi får hernede derhjemme? Vil du begynde at lave det fast?
Jamen altså, pastaen kan jeg jo godt lide, fordi blandt andet fik vi jo en forret, hvor der var pasta med mandler og noget tomater i, og den smagte faktisk meget fint. Men altså, jeg vil sige, at jeg savner også sådan en god dansk bøf med brun løg og kartofler. Ja. Hvad med, hvis vi skal snakke forret og hovedret? Altså, er det fint, eller vil du ikke bare hellere have en portion, og så er det det? Jamen, jeg kan godt lide det der med flere portioner, fordi det er sådan lidt... Ja, der er forskellige mad. Ja, der er lidt forskelligt der, synes jeg også. Det er meget rart. Hvad så med alt det lysbrød, du får serveret hernede? Ja, det er jo skrækkeligt. For satan, det er skrækkeligt. Det er du ikke klar, eller? Det sætter sig lige på mausen. Du ved, hvad vil du... Og det giver ingen energi. Jamen, som supplement, hvad vil du så have i stedet for? Ikke og en skid vand. Koldt vand. Koldt vand? Alt det brød, det er overvurderet. Og noget mere kød. Det smager dejligt. Nå nej. Køb jeg så med tarteletter. Og kød. Det er fandme ikke kød, det her. Og det her godt, det er skinkeborg. Det er frøven af tonen, eller hvad det var. Eller prisen, jeg er ligeglad. Tilbage i Danmark. Danmark er et yndigt land. Et land i udvikling. I Danmark har vi meget fokus på, hvad børn får at spise, fordi vi ved, at hjernen skal have de tilpasse mængder af vitaminer og mineraler for at få det optimale udbytte af dagen. Derfor ser vi også en klar forskel på en italiensk madpakke og en dansk madpakke. I Danmark spiser vi meget forskellig mad set som en helhed. Men hvis du kigger på hver enkelt borger, så vil du hurtigt se, at hver husstand spiser det samme. Godt nok er vi i Danmark bedre til at få mere kød og mere næring i vores mad, end vi har set i Italien. Vi spiser også meget forskelligt og anderledes end italienerne. Vi spiser som udgangspunkt morgenmad, hvor italienerne ikke spiser noget. Vi får en solid og fiberrig frokost, som kan holde os friske igennem dagens strabasser, hvor man i Italien ikke får noget specielt næringsrig frokost. Alt i alt betyder dette, at danskerne indtager færre kalorier om dagen, men de er placeret ud over hele dagen og optaget fra forskellige madvarer. Dansk mad er primært kartofler, kød og grøntsager, afsluttet med vand eller mælk.